Hey guys, i dag spiller vi Midosis. Det her bliver min nye let's play på min min YouTube kanal og sammen med gæt hvem? Albert, mig, Ja. et eller andet. Ja, min klassekammerat. Så vi har tænkt os at lave den her Midosis video her. Og Som er... første plads for mig er det Frost Roma, og jeg kan ikke se mere. Og Midosis er det smager jo. Jeg synes bare det er meget federe. Ja, fordi her kan man få gear og Ja. gold Jeg har og ikke sådan ligefrem det bedste gear. Super glue gør, så jeg sætter mig sammen. Jeg har et pet, fordi som jeg vi købte. ikke rigtig ved, hvordan man bruger. Nå jo, jeg har fundet ud af, hvordan man bruger pettet. Du klikker G, ikke? Så kan du feed pettet, og når Okay. du så dør, bliver du dit pet. Oh, Vil du så fortælle missionen? Vores mission? jamen vores Quest? mission er at nå op på førstepladsen her på scoreboardet, og nu vi er 2, så vil vi gerne have en på førstepladsen og den anden på andenpladsen, Yep. hvis det nu er reachable. Ja. Jeg er... Okay, jeg vil ikke kalde mig pro, men jeg er okay god. Ja, yeah. Like. Jeg er sådan okay. Han Jeg kan han lærte, han har ikke spillet så meget i Gario. Jeg kan komme på leaderboardet inden for nok Ja. mindst 5 minutter. Vi vil spille indtil vi når leaderboardet, uanset hvad. Ja. Jeg vil lige se om, der kommer en story ind og se om jeg kan bruge min noob-teknik i storyen. Er dig? Oj. Ja, det var Okay, det er ham. Ja. Nej, shit. Væk. Vi skal nok væk derfra. Okay, vi overlevede. Vi skal nok ikke derop, og vi skal nok væk herfra også. Nej. Damn. Men måske kan jeg samle mig sammen og så æde ham. Og du, ja, vi kan måske få fat i ham der. Vent. Nej, shit. Okay, det failede lidt. Nu, han er også for stor. Oh shit. Oh no. Okay, der står... Han er sikkert nok tænkt sig at spille. Ham der så jeg der. Ham der Ja, skal ham hen til. der, Shit. skill. Shit, flere store. Nå, vi har ikke lige den bedste start til det til. Nej. Men jeg spawnede ned, hvor ham der skill duden der. Jeg er ikke, selvfølgelig ikke stor nok til at æde ham, men... skill duden samlede sig sammen og spiste mig, og jeg dræber bare mig selv for at blive større. Okay. Jeg er ikke rigtig vant til at spille og filme samtidig, så det er sådan... Det hakker lidt i det. Det er lidt laggy. Min computer er sådan lidt lort. Jeg ved ikke, om I kan høre min computer i baggrunden. Det håber jeg. Det kan jeg lidt. Ja, det er ikke så godt. Men nu er det jo snart jul, så vi må bare sige glædelig jul egentlig. Ja, glædelig Det var... jul. Jeg er glædelig jul. Folk bliver ved med inden det her. Det er forfærdeligt. Jamen, jeg dør. Vi købte minimap. Derfor er jeg mega glad for Midosis, fordi når du kommer level 20, var det ikke? 21? Så kan du købe en minimap. 24, tror jeg. 24. Vi ved det ikke. Jeg er i level 28 nu. I dag køber vi juletræ. Egentlig. Lol. I dag har jeg ikke givet komme på Skype sådan rigtigt, fordi jeg sidder deroppe og spiller Blacklight, lidt Loadout og Rocket League. Jeg fik i dag... Det er et fedt spil. Ja, jeg valgte at købe Back to the Future ting der. Åbenbart har jeg 40 kroner på min wallet, som vi ikke har sat på. Lol. Ja. Så jeg valgte så at sige, at jeg gider ikke give min mor det. Altså, sådan, jeg skulle give min mor 15 kroner, for jeg måtte købe det, ikke? Men det tænkte jeg så, nej. Fordi jeg fik det jo. Jeg havde 40 kroner på min wallet, som vi ikke har addet. Og det står ikke på PayPal eller noget, vi havde sat det derind. Så det var bare noget, jeg havde. Jeg er på leaderboardet. Yay. Nice. Jeg står bare og bruger noob virusteknikken nu. Men der er ikke noget store. Så. Hvor er du hen? Hey. Shit, det står. Den lille. Okay, det kan jeg ikke rigtig. Det er feedet der Okay, lidt. det var til på spise dig der. Bubi Bjørn. Vi så en dude, ikke, der hed Bubi Bjørn. Seriøst Bubi Bjørn. Hvis du ser den her video her, ikke? Så... Dude, jeg mistede min halvdel. Så jeg mistede det. Du er også blevet syg. Okay. Okay, shit, det er dårligt nu. Okay, det jeg sagde før med, at jeg var okay god. Jeg tager det i mig igen. Jeg er blevet mega noob. Jeg sagde aldrig, at jeg var god. Albert sagde jeg hellere. Albert, han er jo bare lige pludselig blevet bedre end mig. Han har mistet leaderboard-pladsen, fordi jeg kom til at få ham dræbt. Ja, du er lidt noob. Jamen, det går lidt dårligt lige nu.
Men hvis vi når vores mission, så overvejer vi måske at tage noget Hunger Games, eller så laver vi det for en video for os selv. Ja, det afhænger lidt. Ui! Ej, jeg tror lige jeg kom på scoreboard. Der er så mange store herinde egentlig. Af hvad der vi vil plejer. gerne holde videoerne sådan lidt. Ja, lidt nede i tid. Vi kan nej! Seriøst! Virkelig! Oj! Det var godt det der. Du, det er mig. Ja, jeg skal bare lige væk fra ham der, så vær sikker på, at Det han var ikke kunne æde min dims, hvis prøv at æde han mig nu, eller feedede sig selv. Kan ikke sådan. Jeg skal herover have den pinke her, så kan jeg godt. Snup den der. Snup den der pinke. Hvorfor er du pink? Jeg synes altid du er pink egentlig. Oh shit! Jamen, det er det der i kanten af Bubibjørn, tror jeg. Jeg ved det ikke. Ja, du er altså altid blå. Get it. Feed mig! Ikke split nu! Shit. Jeg er lige ved at ryge ind i ham. Lol! Du. Kaboom! Oh shit! Holy shit! Shit! Få ham der. Få ham. Det er ikke så let. Jeg tager Dimas igen. Okay. Kom herover. Jeg skyder herover. Okay, jeg tager i mig igen, at jeg er faktisk okay. Hjælper vi faktisk et okay team? Okay, vi har allerede fået vores mål. Okay, teknisk set ja. Men jeg tror bare, vi fortsætter at spille for at få lidt spænding i det. Du skal lige på den der. Ja, men så må du lige feed mig, ikke? Du kan jo lige klikke space. Eller lade være. Jeg vil nok lade være. Gå ind i virusen deroppe. Det får vi masser af. Nej, vi kan også bare lade være. Hvad? Okay, jeg splitter lige igen, ikke? Så spiser jeg lige med en hel masse viruser. Så når jeg siger, nu splitter du ind over mig, ikke? Og så splitter vi ind i en masse store. Herover, følg med mig. Har en stor herover. Der er sputter, man. Yes! Jalla. Okay, feed mig. Feed mig mere. Du bliver nødt til at komme tættere på. Nej, kan ikke bare se dig indenfor. Okay, split ind i mig. Og split igen. Jo. Godnat. Se, forstår du hvad jeg mente? Ja. Okay, vi skal have vores mål igen. Vi skal blive større end Stalin. Okay. Jeg ved hvor han er. Tror jeg nok. Stalin, han Er det man der værd? Ja, jeg bruger en superglue på video. Hvis han kommer, så splitter du bare totalt ind i mig, så bliver der helt vildt ud og bruger en superglue. Yes. Ja. Okay, jeg går lige igennem dig her. Så går vi hele vejen ind i Stalin, og så feeder du mig. Hvis du er med på det. Feed mig langsomt. Okay, så er det crossbunkers. Problemet er, at jeg er så langt væk fra Stalin. Han har en teammate. Det er ikke så godt. Kan du måtte skyde et eller andet ind i Stalin? Stalin? No. Det håber jeg du kan, fordi han har en teammate og hvor er I? Midt i det hele mod højre. Stalin begynder at blive større end mig nu. Det kan jeg ikke lide. Jeg er stadigvæk højere end ham på scoreboardet der. Men han har en teammate, og det er ikke så godt. Hvad lige? Shit! Der var en, der blev stor der. Ja, og han har samme skin som ham den anden, og jeg tror det er et team. Shit! Superglue! Nej! Ej, døde du? Ja, så hvor langt er det egentlig gået? Der er gået omkring 10 minutter. Seriøst? Ja. Eller hvad? Ja. Men vi er nået vores mål. Så skal vi begynde at spille noget Hunger Games? Skal vi lige tage en kamp Hunger Games? Ja, det kan vi det godt. Invite der. Det er det godt. Okay, jeg kommer åbenbart ind på en team deathmatch. Jeg fatter ikke, hvordan det virker. Okay. Så invite dig igen. Sådan der, invite. 4, 3, 2, 1. Okay, du nåede lige at komme med. Nej. Så jeg kommer ikke med? Nej, jeg nåede ind. Okay. Jeg nåede det lige inden der var en stor derude mig. Kan du se mig på scoreboard? Nu forsvandt jeg fra scoreboard. Man skal aldrig bruge sin MEGA help 75. Nej, er det førstepladsen hos dig? Ja. Vi kommer ind på hver vores. Dræb lige dig selv så. Okay. Det lyder bare sådan, dræb dig selv. I må godt at mig. Jeg søger friends. Jeg søger pro team. Jeg søger active guild.
Fordi mit guild her er ikke særlig aktiv, synes jeg. Jeg inviter dig. Okay. Okay, jeg joiner. Okay, er vi free for all, eller hvad? Jeg tror, den joinede det forkert. Så tager jeg en Hunger Games. Okay, Team Pokémon feedede mig, så feedede jeg ham, og så gider han ikke feed tilbage. Ej, hvor nederen. Okay, der like to join. Sådan der, 12, vi vandt 13 players, 14 players. Jeg har sådan lyst til at åbne min kult og spise Doritos. Men jeg har allerede åbnet, og min Foxy Candy Booster. Seriøst, jeg kan bedre det monster. Jeg vil bare smage Foxy Candy Booster, ikke, Albert? Det smager dårligt. Det er sygt dyrt og smager shit. Det smager okay, det smager aldrig så meget andet energidrik. Det har bare ikke det der specielle. Og monster, der koster måske 10 kroner eller 11 kroner nogle steder, har det der ekstra sidekick, men det har det bare ikke. Det er sådan mega lame. Så det er sådan, der blev jeg altså lidt ked af det, men hvad kan man forvente? Jeg har fået en speed potion. Det var Victor, den der fortalte mig, at det smagte godt, så hvad kan jeg forvente? Det var til på at spise det der. Ja. Men ligesom, det var Victor, den der fortalte mig, at det smagte godt, så. Nej, Victor, min lillebror. Shout out. Han har YouTube-kanal, men han har ikke lavet en video på den på snart 2 år, tror jeg. Nej, den er min. Din douchey bushi. Det var da utroligt, at alle spiser power-upsene foran mig. Okay, jeg vil... Hvis du forstår mig det her. Ham der sidder og camper, den der power. Dude. Det gik sygt dårligt. Der kom jeg lige på første. Øst? Ja, man kan lige bruge sin speed til noget, hva'? Jeg tror lige, jeg går ind på en power up. Vil du være med til at spille noget fodbold egentlig, når du er færdig? Altså, soccer mode? Ja, indtil der spiller jeg lige noget Territory War. For lige vist, der kommer en ny update. Synes jeg meget awesome. Men jeg kan ikke helt forstå, hvorfor der er materialer på. Jeg synes, de burde gøre, så man kan bruge materialerne i det her til et eller andet. Ligesom, det her bliver en af de long games, der bliver ligesom, at du begynder ikke, og så samler materialer, så du kan opgradere og få mere masse ud af det. Jeg er enig. Det synes jeg kunne være mega awesome, ligesom, at du skulle have vis antal gold, og vis antal coal, så kunne du måske købe en helmet inde i gamemoden, og det her skulle være sådan en gamemode, der kunne tage team, eller et eller andet. Måske et kvarter, 10 minutter siden. Men det synes jeg kunne være mega awesome, ligesom, at du samler de ting for at få special ups. Så du ligesom skulle bruge kul, som var i midten måske, til noget for mere masse. Ligesom, hvad skal jeg sige, ligesom lidt Lucky Wars og de ting i Minecraft. Men der er det bare sådan, her skal du bruge materialerne til at blive større, i stedet for at bruge materialerne for at blive bedre. Men det kan man også. Ja. Men det er sådan, det kunne være mega awesome. Og ulempen er så ligesom, hvis du så er større, men hele fjendesholdet er småt, så kan du ikke få fat i dem, så det må blive så stort, at du kan splitte ud for dem. Det synes jeg kunne være mega awesome. Og ligesom ingen af dine power-ups eller dele eller noget virkede. Jeg står til at vinde Hunger Game lige nu. Fedt. Jeg er bare gået ind. Oh my god, det er en der hedder team her med noget weed på. Jeg tror vi er team med ham faktisk. Sådan helt ærligt. Sådan helt ærligt faktisk team med dem. Med ham. Jeg tror jeg tænker mig at bruge noget virusteknik her, for at se om nogen er dumme. Please just go row. Come on. Come on dude. Come on. Jeg ved vel. Like, hvis han gør det. Han er level 69. Jeg går lige til level 69. Men det er sådan, ja. Det er en pedo. Ja. Hvem fandt på? Hvem? Men skal vi helt ærligt til sko? shit. Tak for feeding mig. Thanks for feeding me though. Thanks for feeding me though. Come on, prøv. Come on, please. Gør det. Nej, det ved. Nej, jeg hader, når folk gør det der. Ulempen er, han fik ikke noget ud af det, så han spildte bare sit liv. Eller sin tid. Nå. Ja. Men YouTube, jeg tror sådan set, det var det egentlig. Ja. Men det her bliver sådan let's play, tror jeg. Og ja, jeg tror,
når jeg begynder sådan, tror jeg, vi begynder at få en daily basis med, like, lad os sige, 2 videoer om dagen, eller en video om dagen. Men indtil videre tror jeg bare, det bliver en video om ugen, eller et eller andet. Jeg skal snart til København sammen med Albert, og en, der hedder Anna. Nej, ved du, om Anna kan komme med? Ja, det Come kunne on. hun godt. Det kunne hun godt. Okay, fedt nok. Hun, Yes. vi skal se noget Dr. Who. Vi skal sende dig ud i biografen. Jeg reklamerer gerne for BBC, fordi de må godt få noget støtte, så vi kan få en hel masse flere dejlige sæsoner. Ja. Yeah. Gå ind og tjek det ud. Jeg tror faktisk, jeg skal lægge et link i description til, hvor man kan se Dr. Who hen. Ja. Vi skal også huske at nævne, at der er et link til, hvor man kan downloade det her fantastiske spil. Ja, inde på Steam. Description. Nede i description below. Nu sidder jeg og peger nedad, som om jeg har webcam til. Men det kan jeg ikke, fordi skal vi helt ærlig, jeg sidder i bare mave. Og jeg må gerne like, share. Ja, og det tager. Og det vil altid stå nede i kommentaren, hvor lang tid det vil tage. Oh shit, jeg var dum. Men prøv lige at se, hvor meget masse jeg fik plus der. Like, nogle gange, når du lige præcis står nok til at spise det virus, så kan det være det værd. For du bliver smidt ned i en hel masse små bidder. Men du får sådan plus 100 masse, tror jeg det var. Eller et eller andet ja, men nej, man får 100 XP. Ja, du får en hel masse masse også. Like, du får masse af det, så det er værd. Men jeg var engang så noob, jeg brugte en superglue efter det her. Boom! Easy. Hvor dum. No offense, pray for noobs, okay? Hvad sker der lige for alt det der pray shit? No offense. Jeg ved ikke, hvorfor folk begyndte at skrive pray for alt muligt. Jamen det var på grund af det der i Paris. Jeg var ikke på grund af det der Paris, men folk er begyndt med pray for noobs, pray for hell, pray for racism. Like, det er sådan en dude engang, der hedder pray for Hitler. Pray for Booby. ja, ikke? Men jeg forstod ikke helt i begyndelsen, ligesom, hvorfor skriver alle folk det med pray? Og i hvert fald bare sådan, hvorfor skriver det med pray for like... Predator. Alien vs Predator. Pray for noobs. Det synes jeg var sådan, okay. Men indtil videre synes okay, jeg vil lige se, om jeg kan nå op på scoreboardet her, inden jeg logger af her. Jeg er allerede på scoreboardet, men jeg ser, om jeg kan nå førstepladsen her. Og XSplit. Rigt! Oj, upsa! Jeg tror lige, det blev jeg synes faktisk, det er sådan lidt grove herinde. Ham på 3. pladsen hedder Isis Cancer. Seriøst? Ja. Okay. Det er grove løjer. Findes der løjer? Ja. Nu er klokken 0:00. Seriøst? 0. Ja. Well, epic. Jeg tror, jeg vil bruge den sidste superglue on cam for at spise ham duden her. Det kommer så bare ikke til at ske, ser det ud til. Nej, det sker. Okay, det failede. Jeg var så tæt på at vinde. Jeg havde været sådan et halvt sekund fra at samle mig, og så ham der, han fik mig lige så ind og rød alle de andre. Hvilken plads kom du på? 4. Rip. Det var særligt. Nå, men jeg tror lige, jeg vil... Så jeg kan plukke en eller anden dude ned, så logger jeg. Så, ja. Ja. Okay, holy shit! Hvor er jeg dum. Jeg kom til at bruge superglue. Men YouTube og mennesker derude, altså, det var vel sådan set det. Shit, den har jeg mange af, egentlig. Men det var sådan set videoen her. Like, comment, subscribe og skaff det her spil. Ja, support Dr. Who. Tjek ud, jeg tror vi gør det den her ene video. Jeg tror jeg vil lægge i description en link til Julies kanal og Nettes kanal. Ja. Maybe. Skal jeg lave nogle aftaler? Nej, det gør det. Men altså like, comment, subscribe. Ses måske i næste video. Vi ses i episode 2 af Midosis. Eller vores, spoiler. Vi begynder at lave en Galcon 2 sæson, siger jeg. Maybe. Det kommer til at ske, men... Ja. Men det var vel det, YouTube. Der står altid nede i kommentarerne, at like og subscribe, det tager kun 2 sekunder. Så, Altså, og I må også gerne skrive en kommentar på... Ja, selvfølgelig altid skrive en kommentar. Share.
Men Og like, I må også godt dislike, og I skriver i I skal kommentarerne. bare have en god grund, og hvis der er I disliker på en god grund, så fortæl hvad jeg skal ændre. Håber I får en god jul, håber I får nogle fede gode julegaver. Så Ja. farvel, ses Farvel. i næste episode.